Kom så, Morten. Nu skal vi se, nu tager jeg et stykke nougat imens. Nu tager du fat i hans arme, ikke også, Mark? Nej. Så går jeg ud bagved. Så slå hans stejlmand ud. Kom nu. Jeg kan ikke komme længere, jo. Ja, du skal da. Der er masser af luft op over. Der er masser af luft op over. Så tror jeg lige at puste ud. Pust ud, mand. Jeg kan ikke trække vejret ind, jo. Træk maven ind, Morten. Transfer. Kom så, du er der med. Smid fedtet ned i benene, Morten. Han skal så gøre, når han skal. Nej, han kan ikke få sin røv igennem. Jo, han kan. Det kan han godt. Nu kører det for ham. Nej, han kan ikke få røven igennem. Nu sidder han fast. Det kniver han med maven. Kom så, det er røven, der sidder fast. Morten, skal du ud med et kosteskaft, eller hvad? Blodet, det samler sig. Du kommer ikke tilbage igen, Morten. Er der nogen, der henter en sovepose til hans ben i nat? Det går lige i hofterne, mand. Ja, det gør det. Det var derfor, jeg tog bukserne af, for det gør jeg. Lige bukser, ja. Så du var så lidt på siderne. Det var lige noget, jeg siger. Det var lige noget, jeg Hvor det er han? Jeg går ned på... Vi er altså på den, hvis jeg kan komme den anden vej. Nej, det er ikke noget problem. Du skal bare sultes i et par dage, vel? Ej, for helvede, Morten. Hvordan kommer du ud? Det kan jeg ikke, jo. Kravl nu tilbage, for helvede. Jo, du kan ikke komme tilbage. Ikke på noget brystkassen af formen. Den kommer helt op under hagen. Du kan bare komme fremad. Jeg kan ikke komme fremad, jo. Det kan du, så vi kan smøre brun slet. Nej. Så nu kommer han og stikker han kuffenavl op på røven, så kan du sagtens komme igennem. Nej, ikke mere nougat! Hvad siger han? Det er ikke røven, der er noget galt med. Jamen, jeg kan jo sagtens komme længere ind, jo. Jeg glæder mig til at lægge det her på Facebook, mand. Morten, smil! Det er meget undskyld, men du kan nemmere komme igennem den her vej, end du kan komme tilbage. Ja, for dine ribben, de vil ikke tillade, at du kan gå tilbage igen. Kommer lidt. Lås op. Nå. Nu skal I skåle op med hele byen. Det er en god idé, det der. Jeg henter lige vand. Vi kan tjene penge på det her, mand. Det er også nødvendigt, fordi den der hvide røv der. Den kommer til at lyse indenfor, det ikke op, mand. Ja. Det bliver bare... det er prima kvalitet, det her. Det er prima kvalitet. Skal han så drikke noget halvvejs? Jeg skal sætte ikke noget at drikke. Han skal heller ikke have noget at spise. Du skulle vist ikke have spist det sidste stykke nougat, hva'? Jeg tror ikke, jeg har sat til den røv. Jeg kan simpelthen ikke få min røv igennem. Kan du ikke? Ej, det kan jeg sætte ikke. Og det er jo ingenting, jeg drejer mig. Det er for langt ind på halen, Morten. Hvad? Så får han jo bare Nej. Træk. Vi spørger sgu da bare noget brun sæv på, kan vi ikke det? Det kan vi ikke. Ja, det er det, jeg siger jo. Ja! Yes, kvali! Det er en franke, det der! Det er en franke, det der! Det er en franke! Fuck, man. Det er fandme godt tv, det her. Ja, det skal med tv. Det er Jackass, det her. Det er Jackass. Det er Jackass. Kender du ikke i Sjøren, Marco? Nej, aldrig. Om jeg vil skære det bronze i stykker. Du vil tilbage igen, Morten. Det kommer. Jeg sagde jo til dig, du skulle lade være. Du kan ikke komme frem, vel? Du bliver nødt til at komme tilbage. Skal vi prøve at pukke dig igen? Jeg skal lande mig ud. Det er det, jeg sagde jo. En koffenavl op i røven, så skal den sgu nok komme. Han er hjælp derude. Ja, vi skal skubbe på mit hoved. Nej, ikke skub på hovedet. Træk i benene. Jeg kan ikke filme, når I skubber i hovedet. Træk i benene.
Du skal sgu lige have den der. Det er sgu da ikke trække i benene. Men for satan, det er helt gammelt. Du skal nødt til at slappe af de muskler. Morten, han skal sove derinde i nat. Prøv at se vommen, mand. Morten, mand, for helvede, du er kraftig med, mand. Hvad så? Hvad gør vi så? Vi skal gå i dag, jo. Nej, det er sindssygt, mand. Kan vi pille koret af, så han kan gå med det omkring kroppen? Indtil det bliver så slankt, det du er. Ja, lige præcis. Jeg sagde jo, at jeg ikke kunne komme igennem. Jamen, hvorfor fanden skulle du prøve? Det er lyt til de voksne. Nej, men jeg har filmet det en gang, hvor han prøver, og der kan han ikke komme igennem. Men han kom der længere. Jeg tror, jeg sagde, at jeg kan komme igennem den der. Men det er samme størrelse. Det er samme størrelse. Er det? Du er sikker, du ikke kan komme igennem. Du har prøvet med den anden herinde, jo. Den der ude i kabysen. Nej, det tror jeg ikke. Aha, så skal det være på et fly eller sådan noget, hvor jeg bliver suget igennem. Hvordan vil du få den der overkrop ud af det koret nu? På samme måde, som jeg fik den anden, jo. Nå, det er bare at tage den ud. Men den kunne jeg presse, jo. Jeg kan Jeg skal jo rykke dine ben. Ja, ligesom. Det her, det er kvalitetsfjernsyn, det her. Det skider jeg på. Nej. Er du sikker på, at vi ikke skal hente vaselinen? Jeg skal ikke smøre med ved knaven. Ja, ellers det har jeg drømt om, det der, Morten. Ja. Er der ikke en... Skub på hovedet. Du kan se det andet, du tryk. Han kommer lige til. Au! Fuck, mand. Det her, det skal I altså lidt. Kom nu. Lige stille. I rykker min ribben af, mand. Der er sgu kun én vej, Morten. Det er den hårde vej. Satan, han ser ud, mand. Claus, han kan ikke klare det, mand. Han er jo fandme, han er ved at besvime hende, mand. Stræk armen ud og op over hovedet. Stræk armen ud. Træk, Claus. Træk. En gang mere. Nøj, mand, det... Fuck, mand. Og sådan slap Morten ud af koret igen. Jeg var den forkerte vej. Ja, så er det en måde at få pusset koret på det. Du er en effektiv pusser, men koret pusser, det skider jeg på. De har aldrig været så puderet. Prøv at se om i hovedet, mand. Hvorfor kan de jo lige min ribben af, mand?